Høj! Jamen, det er jo bare at finde fladet, så vi ved ikke rigtig, hvad vi gør, eller hvad? Ja. Vi går over højre side af banen. Jamen, det er jo et helt andet game mode, det her jo. Men jeg tænker, der er ikke nogen grund til at være alt for hurtig. Den vej, der var en. En nede. To længere foran her. To længere foran her. Så dem? To fjender. Ja. Der er også en fjende den vej. Er det en fjende helt derude? Nej. Derude af, det må være vores. Jamen, der er en fjende derovre. Jeg ser fladet. Jeg er lige derovre. Kan du få det? Nej. Jeg er kraftigt langt derovre. Jeg aner ikke, hvor du er henne. Det er lige der. Jeg kan se det. Det er lige derovre. Kig. Er du med på skovtur? Overhovedet ikke. Jeg vil gerne lige... Har Magnus taget det? Jeg har det! Hvor var han henne? Jamen, hvor er han henne? Hvor er dommeren henne? Hvad siger han står der nu? Så skal vi dernede af. Prøv at komme over i den grønne her. Vi har fladet her! Vi har fladet her! Vi har fladet! Jeg vil dig med. Hold tilbage, hold tilbage. Asger er død her. Jeg ved ikke umiddelbart, hvor fjenden er. Der er en, der løber ind i den grønne. Ja. Vi har fladet her. Vi har fladet. Godt lavet, Magnus. Vi har fladet her, og vi har fladet her. Han har det med her. Hvor er dommeren? Hold kæft, mand! Fuck, du er syg, Magnus. Men jeg kunne ikke... Jeg fik spurten i billeder. Ej, hvor sygt, mand.